Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til en meget længeventet video her på kanalen. Det er meget lang tid siden jeg har lavet videoer, så hvis jeg er meget rusten og jeg ikke helt ved hvad fanden jeg skal sige og sådan noget, så er det altså derfor. Så jeg er sådan rimelig what the fuck over det. Så ja. Men i dag der er det lidt anderledes. Jeg starter lidt ud med at i den her video her, at jeg ved godt, det er 3 måneder siden, at jeg holdt en pause. Og nu er jeg kommet tilbage igen, og det er fordi jeg holdt en pause eller noget som helst. Der er bare sket rigtig mange ting på de 3 måneder. Der først og fremmest været noget med hensyn til noget business med en, der hedder Morten Tegner, som gik lidt i vasken, fordi jeg var lidt dårlig til at sige, at jeg havde tid, og så havde jeg pludselig ikke tid. Og hver gang jeg skulle gøre noget, jamen, så havde jeg brug for at vise, så jeg havde også brug for at fortælle, at jeg også gerne ville det her. Og det var det selvfølgelig lidt svært, selvom jeg blev ved med at sige, at jeg har også lyst til det her. Lige så meget som han har lyst. Så med hensyn til vores partnerskab er ikke blevet sådan det helt store, desværre. Så det gik lidt i vasken derfra. Så efter de 2 måneder, der er gået, så røg jeg på noget kursus. Det vil sige, at jeg er færdig med det her kursus. Det tog 6 uger. Godt og vel en måneds tid. Og så ellers har jeg ikke rigtig haft lyst til at lave noget med YouTube overhovedet, fordi jeg tænkte sådan, at der mangler content på min kanal. Og jeg ved simpelthen ikke, hvad fanden jeg skulle gøre. Og så har der været alt muligt andet, hvor jeg skulle tage billeder. Jeg har hjulpet lidt rundt omkring, og så har jeg sådan set mistet lidt lysten til at faktisk lave videoer. Så der har ikke rigtig været plads til det. Og det skal ikke forstås på, at jeg heller ikke rigtig har lyst til at lave nogen som helst videoer eller noget som helst på YouTube overhovedet. Fordi det har jeg. Fordi jeg har stadig knisten til at lave videoer. Der har bare ikke rigtig været til det. Desværre. Så i dag, efter de her 3 måneder, der er gået, hvor jeg har lavet noget Fortnite, så er det simpelthen, vi starter ud med noget gammeldags unboxing. Og så er der folk, der tænker, hvad fanden? Men det står sjovt nok i videooverskriften, hvad det er, vi skal unboxe. Men til dem, der ikke ved, hvad det er, vi skal unboxe, så kan jeg i hvert fald fortælle jer det. Det er... Hvis der ikke er nogen, der ved det, så det er MSI. En ny skærm, som jeg har. Jeg ved godt, at jeg har faktisk på nuværende tidspunkt 2 skærme her. Problemet er bare, at jeg skal nok også vise på et kommende tidspunkt. På et eller andet tidspunkt. Du siger på et eller andet tidspunkt. Nu hænger jeg mig ikke i det. Jeg har 2 skærme, som jeg faktisk skal have udskiftet. Den ene deroppe ved siden af vinduet, det er en BenQ skærm, som jeg skal have. Det er faktisk den, jeg skal have. Den, som jeg faktisk skal have rykket til at være min desktop, kunne jeg muligvis overveje at bruge den til. Så jeg har min desktop til at have en større skærm til at kunne arbejde med, så jeg altid har 2 skærme til hvad nu ellers jeg har brug for at bruge. Så det er meget lækkert. Så har jeg den til en ekstra skærm, til bonusskærm til min laptop, som har jeg her om bag. Så har jeg min AOC-skærm, som har jeg her. En 144 Hz skærm, som jeg så putter herover. Og så har jeg simpelthen en ny skærm her, som jeg simpelthen tager over. Og vil være lidt mere sådan rigtig glad for at faktisk at bruge. Fordi den har lidt meget større sekvenser i forhold til normale computerskærme. Og I tænker nok allerede, hvad fanden det her er for noget. Det her, hvor der står engine, og der står shells, og hvad er det her? Og det vil vise jer, hvordan det egentlig virker nu. Det har vi simpelthen, guys. Det her, det er simpelthen min nye skærm, som jeg har investeret mig i. Det her, det er en MSI Optic MPG 2 eller 27 CQ. Hvis der var et 2-tal mere herom bag for Q'et, så havde det været en større skærm, og så havde den haft det 40 og blevet bedre af alting. Men det er ikke det store igen. Så jeg vil i hvert fald lige fortælle spæksene på den, i hvert fald, inden jeg begynder sådan at åbne op på den. Som vi kan se hernede i hjørnet, så har den i hvert fald nogle ting at gøre godt med. Så har den noget MSI Curved Gaming. Det er den første Curved, by the way, skærm jeg har. Så har den 144 Hz. Så har den 1 MM's response time. Og Gaming OSD, hvor man kan rode med det forskellige, men det er jo det, jeg så tager her lidt senere. Og så er den adjustable med, at den kan stand. Det vil sige, at den har... Jeg ved ikke helt, den har, men i hvert fald så er der i hvert fald nogle af de her nye skærme, af de her MSI skærme, hvor man kan få en en høretelefoners-agtig holder på selve skærmen, hvilket jeg synes er mega fedt, at man kan få det. Det ved jeg dog ikke, den jeg har, men jeg sætter heller ikke næsen op på det, fordi igen, jeg har en AGB Corsair
høretelefoner stand, så hvad fanden skal jeg da bruge den til, kan man sige. Og det er en 27 tommers, ellers er det ikke rigtig det andet. Udover den her selvfølgelig, hvis vi også fortæller alt det bagefter, så har den SteelSeries GameSense WQHD med 2560 x 1440. Og så er den ellers ikke rigtig improved for Revolve for 2018. Ellers er der ikke rigtig andet udover det. Og så er den jo selvfølgelig RGB-belysning også på selve skærmen her. Så det er jo mega luksus. Lad os få åbnet dyret op ved at vi lige tager vores normale sådan her. Ja, op. Ja, lad os få åbnet dyret op. Det sjoveste er, at da jeg hentede pakken her tidligere i dag, jeg ved ikke om den er kommet ud på samme dag, når jeg har hentet pakken. Det håber jeg lidt, fordi jeg er rigtig dårlig til at begynde at det kun at sætte begrænsninger på, eller sætte tid til mig selv, til hvornår tingene det skal ud, og hvornår det skal udkomme, og jeg ved hvad og sådan noget. Så jeg er rigtig dårlig til det. Så jeg vil helst ikke begynde at sige, hvornår alting kommer ud. Men det er i hvert fald den 25. i 6. i den her måned. Og det er det også nu her, når I ser den her video her. Så jeg ved ikke om den kommer ud den samme dag. Det håber jeg lidt den gør. Ellers så kommer den i hvert fald ud senere. Så jeg ved ikke om klokken bliver 12 når den kommer ud. Det ved jeg selvfølgelig ikke, for jeg skal også nå at redigere den og alt muligt. Og så kommer den selvfølgelig ud, håber jeg. Enten her i dag eller i morgen, som den 26. i 6. Så ja, det er nice. Så har vi noget brugsmanual, som jeg viser her bagefter. Så har vi noget DisplayPort inde i den her lille motherfucker. Så har vi Thanks for your buying for MSC product. Så har vi åbenbart også noget jacksticker af en art. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge jacksticker til, men det er selvfølgelig altid godt, at vi har fået noget brugsmanual til det. Så har vi vores normale strømkabel, som vi skal bruge. Og så har vi et normalt, jeg tror det her det er et, jeg ved faktisk ikke hvad det her er. Jeg ved også at min anden skærm har det. Men det er et eller andet slags DisplayPort også. Så har den et DisplayPort igen åbenbart. Og så har vi selve det her, det er åbenbart strømforsyningen til selve vores motherfucker af en skærm åbenbart. Som ja, er noget af en skærm, efter den har indbygget den her også. Så den er lidt større end hvad vi nu lige sidder og regner med den har. Og gør godt noget, nu skal I se, hvorfor gjorde jeg en lille saks, kniv, whatever. Ja, sidste gang jeg lavede en unboxing af en skærm, det er jo for et år siden allerede nu. Og det var for på grund af min UC-skærm, som jeg på et tidspunkt lavede også. Og det tog lidt længere tid at lave det. Fordi på det tidspunkt der havde jeg en kæreste, så nu er det min ekskæreste. Og nu har jeg fået en ny kæreste. Det skulle jeg tvivl. Så det er sådan lidt, og der er selvfølgelig gået et mellemrum imellem de to kærester, ikke? Eller, ja. Så det lyder ikke som, at jeg lige har fået en og så fået den anden, så der er altså gået lige sådan et halvt år mellemrum. Så nu synes jeg nok, at vi slapper lidt over. Kan jeg få det her lort af? Her er den simpelthen. Vores nye skærm. Er I ready for this? Jeg har selve foden til selve vores skærm, som vi også har her. Og heroppe bag, der har vi selvfølgelig også standet, som skal sidde på. Så extreme much. Så selvfølgelig er jeg lavet ud af plastik. Men virkelig fedt design alligevel. Så det ser virkelig godt ud.
jeg synes, at vi skal prøve at få den op engang. Nu har jeg selvfølgelig ikke gjort sådan, så jeg kan få min skærm med det samme op at køre. Så det var lidt dumt. Men jeg tænkte, at jeg vil ikke skuffe jer med at lave en video om den her. Fordi det er simpelthen en overdrevet skærm i forhold til min BenQ-skærm for eksempel. Så jeg har besættet derinde, og så tager vi den her op. Jeg vil ønske, hvis jeg sidder og koger, guys, men det er fucking varmt udenfor. I dag er det 25 grader, og jeg har det ekstremt varmt as fuck. Det er helt vanvittigt. Altså, sindssygt. Det her dog virker meget sådan metalagtigt. Yes. Det vil sige, hvis jeg fik den her næve, så vil det nok ikke gå ret ondt. Er I klar? Den nye kurede skærm. Det er meget svært at se, den er kuret, men den er altså kuret. Man kan se den lidt op i luften. Mega fed design også om bag i. Selvfølgelig så den med RGB-belysning om bag i. Alt det, altså man kan se, der er lidt anderledes grå. Det er der, hvor plastikken er faktisk. Det er der, hvor der kommer RGB-belysning i. Og det er mega sindssygt. Jeg glæder mig virkelig meget. Selvfølgelig så kommer der selvfølgelig nærbilleder af det. Som normalt, som det plejer at gøre, når jeg laver videoer omkring det her. Så ja, jeg tror faktisk ikke rigtigt, det var andet. Det andet, det skal jeg op og køre med hensyn til en skruetrækker og sådan noget. Så det var egentlig ploppelig. Jeg burde være med at snakke et udtale i ordene, især med pustet og spørg. Men i hvert fald, så var det guys. Jeg håber I kunne lide den her video her. Det var den nye monitor, som jeg skal overveje at investere mig i. Som jeg overvejer. Nu har jeg investeret mig i den, og nu har jeg lavet videoen. Og så nu vil jeg sætte alting på plads med hensyn til at fjerne en ny skærm. Som bliver ren helvede. I kan lige prøve at se, hvordan det ser ud. Som I kan se her om bag i, så ser det sådan her ud. Det er sådan, vi sætter op indtil videre ser ud. Der skal selvfølgelig nok komme en ny update video med hensyn til, hvordan alting det ser ud indtil videre. Fordi der er mange ting, der er sket, og mange ting, der er investeret sig i anderledes i forhold til, hvad det egentlig plejer at være, og sådan noget, som det plejer at køre med. Ellers er der ikke rigtig andet overhovedet. Der plejer at være lys i min computer, men det er fordi, den kører med hensyn til musikmæssigt og sådan noget. Og det gør den her lille fætter her også. Så hvis I ikke har set om den her lille ting her, så vil jeg anbefale at gå ind og kigge om den. Det er en af de nyeste vlogs videoer, som jeg har lavet. Meget uprofessionelt. Som jeg har lavet, hvor jeg fortæller lidt om, hvordan der var lavet med hensyn til min 1700 kroners update video, som jeg har lavet. Som jeg investerede mig i. På grund af, at jeg investerede mig i en rød mikrofonstand. Og jeg investerede mig i den her lille ting her, der koster 250 kroner. Den lille RGB motherfucker dernede. Så det var rigtig, rigtig dyrt. Ej, men det var fint nok. Det var fint nok. Så det var okay. Og jeg investerede mig også i et nyt headset. Så jeg kan godt forstå, at det koster 1700 kroner. Så ja, guys, tusind tak for det med den her video her. Jeg håber, I kunne lide den her video her. Der kommer selvfølgelig fremtidige videoer. Selvfølgelig. Men der skal nok ikke lade være med at gå så lang tid, at der kommer op til en måned, før der kommer en ny video op igen og sådan noget. Og jeg har holdt op med at lave Fortnite-videoer, fordi jeg kan simpelthen ikke finde ud af det. Og jeg er begyndt at faktisk at trille af meget på det, fordi jeg spiller det ikke sådan rigtig mere. Jeg har ikke spillet lige siden når sæson 7 kom ud, og nu fik jeg sæson 8 gratis, og nu er sæson 9 allerede kommet ud, ikke? Så jeg har allerede misset 2 sæsoner allerede nu, og The Personal Channels og sådan noget der, som jeg også har lavet på et tidspunkt også for sådan 4 måneder snart, eller måske er det 3 måneder siden. Der er der jo kommet en ny stage ude, men der er nok andre, der har lavet en video omkring det, hvordan der var ledes, man skal se ud og sådan noget. Så ja, så jeg vil begynde at tage mere tid end af jer med hensyn til mine The Personal Channels, fordi det er faktisk bare gården, jeg kan ikke finde ud af det, så jeg gider ikke engang bruge min tid på det. Så ja, det gider jeg sgu egentlig ikke til. Så ja, det her det var en skærm, som jeg kommer til at lægge ned i beskrivelsen, det er fra computersalg. Selv var ham her, som jeg også investerede mig i fra computersalg, og ham jeg hentede parken af faktisk. Hvis I bor fra Frederiksberg og nede på Gamle Kongevej, så gå ned på, jeg tror faktisk han hedder Mobilekspert. Så gå derind, snak med ham, han er sindssygt good, han er virkelig awesome. Jeg snakkede med ham i, jeg ved ikke hvor lang tid. Normalt så går jeg bare hen parken, og jeg snakkede med ham i sindssygt et stykke tid, end jeg regnede med. Så det var rigtig sjovt. Og så var han selv åbenbart gamer og sådan noget. Han sagde også, at han lige investeret sig i en ny skærm. Så sagde han, hvor meget det koster. Så sagde han 28.000.
8.000 koster den. Så tænker jeg, what the fuck? Kan en fucking skærm koste 8.000? Men det har det åbenbart kostet. Han har åbenbart kostet 8.000 kroner for at få en ny skærm åbenbart. Så tænker jeg, fuck. Og så siger han 3500 kroner for en skærm, som jeg har givet for den her, for eksempel. Er mange penge. Det er fandme løgn. Så guys, gå ned og tjekke ham ud. Han er sindssyg. Han er awesome. Han laver jeres telefoner. Selvfølgelig gør han det. Og så gå ned og få en hyggelig snak med ham, fordi han er sindssyg. Jeg kunne godt finde på at lige at lægge et normalt spons. Hashtag spons. Hashtag reklame. ned i beskrivelsen. Og problemet er bare, at jeg har ikke hans visitkort. Så jeg kan desværre ikke give det ned i beskrivelsen. Men ellers har jeg vist det også og sådan nogle forskellige ting, så jeg også ved præcis, hvor fanden det er henne. Hvor jeg kan gå ned og opsøge ham, hvis det er det. Så jeg spurgte ind på, hvordan jeg var ledet for det. Jeg var YouTuber, og hvordan jeg blev det, og sådan nogle forskellige. Det gjorde han så ikke rigtigt, men han fortalte mig så, om jeg var stor YouTuber, eller hvad det var. Men selvfølgelig startede med det små først, fordi det giver jo logisk forklaring. Man starter jo bare med 10.000 abonnenter, og lige pludselig 25.000 og sådan noget, så det kan man ikke. Så vi starter selvfølgelig de små. Nu har vi 226 abonnenter, hvilket er sindssygt. Jeg er glad for dem. Jeg er sindssygt glad for dem, men jeg synes, det er ret imponerende, at jeg ikke har lavet noget. Så det er jeg ikke på grund af at have lavet noget overhovedet på min kanal overhovedet. Men det er altid typisk, når jeg siger det, så er jeg mistet subscriber heldigvis. Så det er dejligt. Men jeg håber i hvert fald seriøst, at de her 226 abonnenter i hvert fald, at de tager rigtig god imod, at der kommer nye videoer ud igen. Lidt anderledes, og det er altid længelindede videoer, jeg begynder at lave med hensyn til at komme nye unboxninger. Jeg ved ikke hvad, og næste gang ved jeg ikke, hvad det er for en unboxing, der kommer ud. Men jeg tror i hvert fald, der kommer 2 nye unboxninger ud. En ny keyboard og en mus, fordi at musen, den skal jeg også investere mig i. Jeg overvejer at investere mig i en Asus, fordi jeg kan komme rundt med Asus produkter, kind of. Nu har jeg selvfølgelig fået en Asus skærm, eller en MSI, eller MSI som man kalder det, så det er selvfølgelig lidt anderledes. Men det er fordi, den var curved skærmen, og jeg vil gerne have en curved skærm, bare for at prøve det af. Så det er egentlig derfor, så top shit. Så tusind tak igen guys. Tusind tak fordi I så med den her video her. Jeg håber i hvert fald godt kan lide det preview, der kommer lige om lidt, når jeg engang har sat lortet op. Så tusind tak. Vi ses meget snart. Og hej hej. Hej igen guys. Og velkommen igen. Det er ikke fordi det er mørkt eller noget som helst med hensyn til, at klokken er stadig 10. Og jeg sidder en blitz, så jeg ved ikke hvad og sådan noget. Men mit kamera, det er virkelig lort i mørk tilstand, så jeg er nødt til at have blitz på. Men jeg vil lige snakke om, at med hensyn til min monitor, at inden der kommer det her review, at jeg vil gerne lige snakke lidt mere om det. Der er nok folk, der synes, at det er mærkeligt, at der er RGB-belysning foran. Man tænker sådan, at det er fint nok, det er bag. Men der er faktisk en god ting og en god forklaring på, hvorfor der egentlig er RGB-belysning foran på selve monitoren. Og det er der på grund af, at den er kompatibel med SteelSeries, som jeg sagde i starten af videoen. Og det vil sige, at i stedet for, så kan du gøre sådan, at du kan sætte alting til for at, lad os sige, når du sidder og spiller Counter-Strike for eksempel, så går dit health ned. Du kan se, hvor meget armor du er nede på i de forskellige 5 cifre, eller de 5 lys, der er på selve din RGB-belysning. Så det er også den første skærm, de har lavet, MSI, excuse me, som faktisk indeholder SteelSeries. Så det er faktisk noget af det første, de faktisk har lavet. Så det er en rigtig, rigtig god skærm. Jeg vil anbefale jer at tjekke beskrivelsen og for oven af den seneste video, hvor jeg fortæller lidt om de 1700 kroner, som jeg brugte på det tidligere preview af, eller unboxing-mæssigt for det andet eller andre produkter, som jeg også har været inde på. Eller så gå ind på min playliste vlogs eller unboxing. Der kan I også gå ind og kigge, hvad der er nogle ting, der egentlig er blevet unboxet af. Jeg har i hvert fald unboxet 3 forskellige skærme nu. Min BenQ, min min AOC-skærm, nu den første MSI med RGB-belysning. Så det var bare lige en hurtig forklaring på, at der er hvorfor der er RGB-belysning, og folk vil måske tænke sådan, at du bliver sgu fucking forvirret af det, når du sidder og spiller og sådan noget. Men det har altså en god bivirkning, når du sidder og spiller forskellige spil. Når du sidder og spiller Borderlands, når du sidder og spiller Counter-Strike, når du sidder og spiller Minecraft, who knows. Altså, det virker til alle slags gameplays. Hvis du sidder og spiller, det ved jeg ikke, Left 4 Dead for eksempel, Death Space, altså you name it, af alle spil, der er komfortabelt, så virker det i hvert fald, og du kan få spillet til at køre så nok det samme, som du kan med din PC hernede, som jeg kører med. Der kan du gøre sådan, at produktet kører med man til musikken for eksempel. Det gør min tastatur, og det gør min baggrund også på mine skærme og sådan noget. Dog ikke lige den her, men det er fordi det er i wave tilstand. Men ellers er alting altså fuldt ud RGB-belysning. Så det var bare lige det, jeg vil hurtigt sige i hvert fald.
fald. Så overbestyret stadig nyder RGB-belysningen, og den nyder skærmen, fordi hold nu kæft, jeg er virkelig, virkelig excited over den. Så tusind tak fordi I med, guys, og husk selvfølgelig altid like den her video her, hvis du synes godt om den. Dislike den, hvis jeg eventuelt ikke synes godt om den, men så i hvert fald giv mig noget konstruktiv kritik, fordi det tager jeg selvfølgelig til mig, når det er. Husk selvfølgelig at dele den her video her af os, og selvfølgelig at subscribe og sætte notifikationsklokken til, hvis du gerne vil have flere notifikationer om, hvornår jeg laver en video ud igen. Og så er der ikke andet at sige tusind tak. Vi ses meget snart, og hej i næste kommende video derude. Hej.